Vi har lovet jer, guys. Så skal vi lige teste noget her. Vi skal lige teste, om man stadigvæk kan stå hernede. Jeg trykker på det. Det kan du sgu! Du kan stadigvæk godt stå der. Det er fucking fedt. 12 HP. Før der kunne du have til halvdelen i skade eller sådan noget der. Nu er det 12 HP. Så du kan ikke stå der altid, som du plejer at gøre nu. Så hvis du har fuld liv, så kan du. Eller hvis du har taget 10 i skade, så kan du godt. Men mindre end det, nej, så dør du. Så det kan du godt. Det kan du godt. Men du skal være opmærksom. Er opmærksom. Boy, er opmærksom. Hallo alle sammen, det er Nick Rode tilbage igen med en ny video. Og den her gang, der skal vi simpelthen snakke om Inferno i CSGO. Fordi hvis I ikke har fulgt med her de seneste par dage, så er der faktisk kommet en lille interessant beta-udgave af det nye Inferno, som kommer ud meget, meget, meget snart. Og hvis folk er lidt forvirret, hvad er Inferno, og hvorfor er Inferno blevet lavet om, det er simpelthen fordi, det har Valve simpelthen besluttet, at den her, det var den næste, sammen med de professionelle CSGO-spillere, at det her, det var den næste, der skulle få et remake. Og som I kan allerede se, det her, det skulle til Spawn. Der skulle ikke noget kyllingehus, eller noget som helst, dem der plejer at spille her. Der er sådan en lille mølle her, vandmølle, jeg ved ikke, hvad fuck hedder. Kalder det man den vandmølle, eller er det bare fordi, den er i vandet, jeg egentlig sgu ikke. Så har vi en cykel, så har vi, jeg ved ikke, hvad fuck man kalder det her, en låge, eller hvad fanden. Så er der en reference til de her klokker, som der tidligere var her. Der er ingen klokker eller larmer mere i spawn, så der er sgu ikke rigtigt at gemme sig i, men der er sgu ikke rigtigt noget af det, man husker, der var her tidligere, som I kan se. Men lad os komme i gang. Som jeg også kan se, det første, man lægger mærke til her, det er faktisk, der er to veje nu. Der er en, der går direkte til B, og der er en, der går direkte til A. Så det er dem, der har spillet tidligere, før CSGO og sådan noget her, det ved de fleste godt, der har været to udgange her. Så det er de egentlig lavet tilbage igen. Og som I kan se, så kan man stå og afvente deroppe, hvis de skulle rush ind i dit spawn. Så der er nogle muligheder for at tage dem ud, kan man se. Så det er noget af det første, der er i øjenfaldene, men det er i hvert fald det, man lægger mest mærke til. Så den her, den skulle være hen mod A. Så det er en lille gang, der går herud til second mid, som I kan se her. Og det er meget interessant, fordi det gør også, at man ikke bare kan stå spawn her, eller stå og spawn camp her, som CT er mere. Så det giver en god mulighed for T'erne at komme ud. Som I kan se, det ser helt anderledes ud med farver, og grafikstilen er ændret og sådan noget der. Men jeg synes, den ser meget pænere ud, for at være helt ærligt. Men lad os lige gå rundt og kigge lidt. Jeg synes, som der er også noget med, man lægger mærke til, den er måske lidt tyndere vejen her op imod, eller i hvert fald tyndere her, end hvad jeg husker den. Og der er ikke en pæl mere, som stod her. Den er også væk. Det er noget, jeg faktisk lige først lægger mærke til nu, faktisk. Men hvis vi går herop i midt, det er så her, man måske finder ud af, at du kan stadigvæk stå og snipe her med orb. Og du har sådan en platform her, der er ikke nogen af de der, førhen der var der jo sådan nogle halmeballer, eller hvad fuck det var. Du kunne stå her bagved, men den er ligesom også gården nu, så du har, nu kan du stå og snipe ude i midt, egentlig, stadigvæk som sædvanligt, men du kan ikke gemme dig bag de der halvballer mere, som du kunne før. Så der er ikke så god mulighed for at stå og holde det her, som tidligere. Men nok om det, så lad os smutte videre her op mod midt. Og noget af det første, man lægger mærke til, det er jo selvfølgelig, at bænken og tønderne, der var herude, okay, der er så de her to tønder herovre, men det er simpelthen fjernet her. Der er simpelthen nogle ting, der er fjernet her. Og den bænk, store bænk og en stenmur, der var her, det blev til sådan en lille fesen stenmur. Og der er blevet til sådan en lille bitte bænk og en lille bitte kost. Så det, altså, man kan sige, at man kan ikke rigtig stå og holde midt, som man plejede at gøre. Så midt er blevet lidt mere svag i mine øjne. Vi kan godt diskutere det her. Men der er selvfølgelig ændret en masse ting. For eksempel også noget af det, der er mest øjenfaldende. De har stadigvæk den her lille tunnel herunder. Men du kan faktisk løbe under den nu her. Så det tager ikke lige så lang tid at skifte position med SMT, så du kan komme hurtigere ud mod midt, eller hurtigere over mod second midt, hvis du har lyst til det. Men som I kan se, det er det så second midt, der er helt klart sket en grafikstil ændring. Men lad os lige gå herover i stedet for. Der er lige noget, vi skal kigge på. Vi skal gå herop og kigge, fordi der er nemlig en masse ting, der er ændret. Altså jeg kan sgu ikke kommentere på alt, hvad der er ændret, men som folk, der spillede Inferno, det er faktisk mit yndlingsmap, så jeg er faktisk utroligt glad for alle de her ændringer. Og det ser jo meget mere lækker ud at spille nu. Altså, det har jo fået en opdatering, og det faktisk ser jo skide lækkert ud. For eksempel, der er ikke det der hus her mere. For eksempel, det er også meget i øjenfaldene. Kan man stadigvæk stå her? Det kan man godt. Så der er stadigvæk rig mulighed for at gøre de ting, du har lyst til, men du kan ikke gemme dig herinde, som du plejer at gøre, hvis du vil stå og ikke rush dem, kan man sige. Så du er lidt mere forced. Der er ikke så gode gemmemuligheder for T mere, vil jeg i hvert fald sige.
Du har stadigvæk mulighed for at gemme dig her, hvilket er forståeligt. Jeg synes faktisk, altså, det er rart nok, de har beholdt det her spot, kan man sige. Jeg synes, det er fedt nok med de små detaljer her. Nogle sodavand, noget sodavand og en computer. Men lad os gå hernede af. Det er faktisk her, hvor jeg synes faktisk, det gangen ligner lidt sig selv. Den er bare blevet meget, meget kortere, fordi gangen den plejer at gå hele vejen her ud til. Men det har de så ændret til et lille gårdområde i stedet for. Okay, den kan man skyde ned med, men du kan ikke skyde den der ned. Det var lidt mærkeligt. Men, altså, jeg synes, det er blevet smallere, og jeg synes egentlig, det er okay. Jeg synes egentlig, det er okay, fordi jeg synes, førhen, der havde man sgu for mange muligheder for at gemme sig, og det var alt for åbent og sådan noget her. Det kan jeg godt lide. Det er faktisk blevet mere smallere, og jeg synes allerede, det var det gode ved Inferno, at den var ikke lige så stor som de andre maps, og det er den stadigvæk ikke, så det er fandme fantastisk. Men som I kan se, så er de også fjernet den der vogn her, der plejer at stå her. Nu er det så bare nogle trapper, som fører ud i ingenting. Så skal man så lave the jump herover til. Det er egentlig også meget lækkert. Kan man hoppe stadig herover? Det kan man godt. Det er sgu også lækkert. Så lad os lige komme herind. Boiler room. For totalt ændret. Nu ligner det bare en lille stue, der fører ud til en gård. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men igen, som I kan se, nok det største forskel er her. Der er ikke nogen steder, du kan skyde mere her. Så man undrer sig lidt. Hvor er bedroom henne? Bedroom eksisterer faktisk ikke mere. Og der kan der nok nogen, der vil nok være lidt skuffet, fordi folk tænker nok, jeg kunne sgu godt lide bedroom. Jeg kunne sgu godt lide at være derinde som CT. Jeg kunne godt lide at være derinde som T og sådan noget. Problemet er igen, jeg synes, som for, jeg kan godt se, hvorfor de fjerner den, for det har været en fucking lorteposition. Altså, det har været så urimeligt for T'erne at hoppe herind, og så kunne CT'erne stå derinde. Altså, CT'erne var alt for stærk her. De er så blevet, CT'erne er blevet meget mere svækket, så T er blevet styrket her, kan man sige. Og som man nok også ser her, det er ikke engang, kun en gang mere. De har faktisk fjernet hunden også. Nej, okay, den er der stadigvæk. Never mind, jeg havde ikke lige hørt dem. Men de ændrede lidt positionerne her. Der er for eksempel en dør der, du kan se ud til en gård herude. Så det er nogle andre grafiske ændringer, de har i hvert fald foretaget sig. Så kan man gå herned, og det er jo stadigvæk kust. Det er nu blevet et fyr, jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan lidt mærkeligt. Men som I kan se, det er blevet meget smallere, end hvad jeg... Altså, det er det blevet sindssygt smalt, kan man se her. Så der... Det kan virkelig være et clusterfuck for T'erne her. Det kan måske få at styrke C-T'erne, at nu skal T'erne passe på, hvis de løber op her. Fordi det er så nemt at blive dræbt her, you know. Det er så nemt, fordi du kan se, det er meget nemt at ramme alle de her targets, der løber herude midt. Du kan stadigvæk stå og snipe i midt og sådan noget der, så det er stadig ikke et problem. Så kan man sige, så er der halvtag. Halvtag har også ændret sig. Du kan ikke gemme dig lige så meget, som du kunne før, så jeg tror faktisk godt, man kan se dig nu. Jeg er ikke sikker, men det virker sådan, at du har ikke god mulighed for at gemme dig, ligesom du kunne før. Du kan måske godt kigge herind, og så bliver du stadig ikke opdaget, men det kan du sikkert godt her. Så halvtag er svækket, og den er også højere nu. Altså, der er mulighed for at stadigvæk komme derop, men så skal man hoppe derop, og så hoppe derover. Men lad os lige gå herind og kigge herhenne i pit. Som I kan se, den der lastvogn, den er væk nu. Det er blevet til halvballer i stedet for, og jeg er faktisk helt fin med det der, fordi den kunne godt være træls at hoppe op på, den der lastvogn der. Fordi der var den der gavl, eller hvad fanden hed, den der ting, man kunne hoppe op på. Det var lidt mærkeligt. Men lad os lige gå her og kigge. Det er faktisk, jeg kan godt lide den. Jeg synes, det ser pisse godt ud. Pit er ikke rigtig mere pit mere, kan man se. Der er ikke rigtig den der, du er ikke så langt mere nede, som du plejer at være. Og jeg ved ikke, der er ikke det her spot mere. Jeg ved ikke, om man stadigvæk kan overleve. Det kan vi jo lige teste her til sidste videoen. Om vi kan overleve her. Hvis vi kan eller ikke kan, det finder vi ud af. Og så er der så den her lille bitte ting her. Den har de addet til nu. Så her kan du stå og snipe nu. Her står du bare og sniper. Forsvarer tingene. Altså du kan så også bare stå her eller stå her. Så der er stadig mulighed for at defend, men ikke lige så høj grad. Så har de ændret kirkegård. Som I kan se, kirkegård den er blevet meget mere nemmere at se folk, spot folk. Du kan ikke stå og holde den sådan her, som du plejer at gøre, altså, så det er også lækkert, synes jeg, fordi kirkegård er fandme et irriterende spot, så tak for det. Og så kan I se, nok den største ændring her, I nok lægger mærke til, der er ikke noget tag mere på A, og det er måske lidt mærkeligt for de fleste folk, fordi du har ikke god mulighed for at defend den som CT, som du plejer at gøre, eller T'erne har ikke mulighed for at gemme sig, sådan noget der, men jeg synes, det er fint nok, egentlig. Jeg synes, det virker som om, at der stadigvæk er gode muligheder, selvom det er lidt noget mærkeligt fis, kan man sige. Men du har jo stadigvæk mulighed for at gemme dig heromme, og du har også mulighed, altså... Det er bare meget mere åbent nu, så man skal tænke sig om, hvor man står henne og sådan noget der.
Men man føler sig heller ikke så fanget, når man så går ind og defender, eller skal ind og angribe. Det her er blevet mindre, som man kan se. Så det er heller ikke et lige så godt spot at stå mere, kan man sige. Så kan vi gå herover og kigge, er det egentlig fint nok? Ja, du kan stadigvæk stå herinde. Der er ikke nogen, der holder øje med dig. Du kan stadigvæk stå herinde. Så det er fint nok. Lad os lige gå ind i kitchen. Kitchen eller library. Library ligner lidt sig selv. Så lad os se, om der er noget kitchen her. Kitchen, den er faktisk gården. Der er ikke noget kitchen her, så det må bare være library, mini-library, eller et eller andet, man kalder det nu, går jeg ud fra. Fordi man kan ikke kalde det, eller så må man bare stadig kalde det kitchen, så der er ikke noget køkken mere. Så de har ændret nogle ting her, men den er ikke færdig, det skal siges. Den er kun i beta, så den er ikke færdig helt endnu. Den vil blive ændret mere om, end den er lige nu. Og jeg ved, altså jeg tror, der skal nok være nogle få ændringer tilbage. Det kan godt være, at de ændrer det her, så det bliver til køkken igen, I guess. Hvad jeg da tro. Så har vi set til spawn. Og CT Spawn, den er egentlig også lidt interessant, fordi den er også blevet mindre, ser det ud som om, for mig gør det. Altså, det kan også være, at I sidder og siger, ikke, den er blevet større, men jeg mener, den er blevet mindre. Men hvis vi så går herind og kigger op, fordi det her det er også et spot, du kan komme op på, det kan du stadigvæk. Men den er blevet mindre, som I kan se. Den plejer vist at gå herud til, eller sådan noget. Den går nu kun hertil. Og du kan så også stå her, det kan du så vist stadigvæk. Kan man så stå... Nej, det kan du ikke. Du kan ikke stå derover. Det var sådan et OP sted at stå. Men som I kan se, der er heller ikke den her, man kan stå bagved, som der var før. Der er den her, man kan stå bagved. Så på en eller anden måde, så CT også få sværere ved at forsvare sig her. Så kan man sige... Her er der heller ikke så god mulighed for at gemme sig mere. Det er et lille bitte træ nu. Det var lidt større træ før. Så kan man måske gå ind og kigge... hvad fanden end der foregår herinde. For eksempel noget af det første folk vil lægge mærke til, det er det her. Du har ikke mulighed for at gemme der mere bag nogle sandbags. Det er de bare blokeret af. Hvad var det for nogle lyde? Jeg kunne ikke høre hvad det fanden var. Det var lidt nogle mærkelige lyde. Men nu er det så lang tid siden jeg spillede det her, så jeg faktisk glemt hvad spottet hedder. Så det er sgu ret ked af hvad hele det her hedder. Prøv lige. Jeg kommer sikkert tænke om det lige lidt. Men som I kan se, der er ikke så gode muligheder for at gemme sig herinde mere. Du har stadigvæk den her sandbag, så det er fint nok. Men den her, der kan du bare gemme dig halvt. Men ja, så det er ikke så et godt sted at stå mere for CT'erne. Så man skal jo helst gerne hurtigt igennem nu. Så nogle kister her, men det ligner meget sig selv. Jeg tror, de har fjernet hesten. Hesten kan man ikke høre mere. Det er fordi jeg også, det ligner mere en kirkegård nu, end det ligner, jeg ved ikke hvad det lignede før. Så kan I se nok også noget af det første, man lægger mærke til her. Tønderne er ikke her mere. Du kan stadigvæk stå og snipe og sådan noget der, men den kister i stedet for, at man står her og skal stå og snipe og sådan noget der. Så du kan også komme herop og sådan noget der. Så det er ikke fordi, at de ændrer det totalt, men de ændrer den måde. Den er ikke lige så tyk mere, den genstand, man stod på før. Badekar, det er faktisk ændret. Der er ikke en skid mere. Og grillen, den er også gården. Grillen og badekar. Badekarren, den er mindre, føler jeg stadigvæk, den er. Og så er der så, kan man så sige, grillen, den er væk. Det er bare nogle kister nu. Og så kan man nok se, jamen, du kan faktisk komme herop og stå, uden du skal have et boost mere. Så det er faktisk også meget fint. Så CT'en har en mulighed for at defend lidt mere sådan taktisk smart, vil jeg sige i hvert fald. Springvandet er blevet større og blevet formet på en anden måde. Der er stadig fisk deri. Kan vi dræbe de her fisk? Det kan man ikke. Der er kyllinger. Så kan du heller ikke spot mere for banan mere. Så CT'en er faktisk blevet svækket en del den her, vil jeg sige. Det er blevet lidt mere fair. Du kan ikke gemme dig herinde, som du kunne før. Det er jo nok folk, det er jo nok folk bliver lidt pissed over til at starte med. Men det er jo for alt i alt, tror jeg, at gøre det lidt mere gøre det lidt mere fair, det her map her. For det har været meget CT-sitet før. Så nu er det lidt mere fair at spille. Så man kan sige, noget af det man også vil lægge mærke til, når man kommer herind, det er banan. Er ikke banan mere. Der er ikke den der lortevogn, som man var vant til at kunne se før. Den er gården. Og så er det de her sandbags her. Den er blevet lidt bredere her. Jeg forstår ikke helt, hvorfor den er bredere her. Men never mind then. Altså, så er der flere, der kan stå og gemme sig her. Altså, I guess. Men sandbaggen, den er blevet større set ud til. Og den kan du stadigvæk gemme dig bagved. Bananen er væk. Altså, jeg ved ikke lige. Det er blevet til tyndere pap, så du har egentlig ikke ret god chance for at defend. Man kan måske argumentere for, at det måske er blevet lidt for T-sided nu. Det tror jeg faktisk, de fleste vil konkludere lidt. Jeg kan godt lide the changes. Altså, det skal lige siges. Jeg er faktisk helt vild med alle de her valg, jeg har valgt at lave. Der er nok mange, der vil sige, fuck dig, Nick. Det her er det værste lort, jeg nogensinde set. Jeg vil aldrig kunne spille Inferno igen. Men jeg vil faktisk sige, det er det, der får mig nok til at spille CSGO igen. Fordi det her, det er sgu en lækker ændring.
Der er sgu ikke noget træ her mere, som I kan se. Så der er sgu ikke rigtig noget at gemme sig bagved. Og du kan ikke rigtig, der er ikke de der, du kunne gemme dig, mens du løber op her. Det har de også fjernet. Så, men det vil så sige, det er så måske for CT'erne blevet nemmere at ramme T'erne, der løber heroppe. Så man kan se, så er der sgu ikke så ret meget mere, så vi egentlig været igennem hele banen. Så nu vil jeg egentlig gerne slutte ved den her video, og så vil jeg gerne spørge jer, hvad synes I om den nye Inferno? Synes I simpelthen, at det er det værste omgang pis og lort, I nogensinde har set? Eller hvad synes I selv? Jeg synes faktisk, det er en glimrende map. Jeg synes faktisk, det er blevet bedre, og jeg faktisk glæder mig til at spille her noget mere. Fordi at de her ændringer, de har foretaget sig, det er sgu lækkert, det må jeg sgu sige. Hvad synes I, guys? Skriv ned under, og husk at give videoen like, hvis I så her med til slutningen, for det betyder sgu meget. Og ja, så håber jeg, I vil have en fortsat god dag, og så siger jeg tak, mange tak, fordi I ser med i den her video. Og ja, vi ses, når vi ses. Hey, 20, så den er lidt tricky, den er lidt tricky. Så den går, hvis du gætter 21, fint. Hvis du gætter 22, så er den også fint. Så der var to svar til den her video. Spørgsmålet til jer i dag, det er, hvad for et spil er jeres yndlingsspil, og hvorfor? Lad mig vide det nede i kommentaren nede under. Jeg vil sgu rigtig gerne høre, hvad jeres yndlingsspil er. Lige PT eller R, eller nu må gerne